Men også Nicoline svigtede jeg. Denne gang var det bare ubevidst og uden at ville det. Jeg ville tværtimod sikre hende alt det bedste i livet, og derfor fortsatte jeg endnu mere intensivt med at gøre det eneste, jeg mente at have forstand på. Jeg fortryder mange ting i mit liv, men det jeg fortryder allermest er, at jeg ikke var der, da hun voksede op. Hun lærte ikke rigtig sin far at kende som menneske, for han var altid ude at cykle et eller andet sted i Europa. Jeg løj for mig selv, og jeg løj for alle, der lyttede til mig. Jeg gjorde det, fordi jeg var nødt til det, og det kan jeg ikke lave om på nu. Men nu må det høre op. Hvis sandheden ikke bliver fortalt, skal jeg blive ved med at lyve, og det vil jeg ikke. Jeg kan kun sige undskyld til min familie, og undskyld til den almindelige dansker, som jeg har lovet. Hej. Hvad laver du? Jeg læser Forstå mig ret med Jesper Skiby. Nå, er det ikke ham cykelrytteren der? Det var det nemlig. Han har fortalt sin livshistorie til Brian Askvi, og så har de så lavet en biografi om det. Nå. Jamen, er den god? Jeg ved ikke, det er jo stadig, den er stadig interessant for mig, du ved jo, at jeg elsker cykelløb og sådan noget, så der er jo altid mange guldkorn for mig. Men for dig, for eksempel, der vil jeg ikke synes, at den var særlig fed. Altså, jeg har da også læst federe bøger end den der omkring cykelløb. Altså, det er en stor undskyldning, det er jo, og ja, det bliver sådan lidt, det er meget med, at han gerne vil være anerkendt af sin far, og han er ked af det over for sin ekskæreste og så videre, ikke? Han fortryder rigtig meget og sådan noget, men det bliver sådan... Nå, yndeligt. Altså, kort og godt, så vil jeg da sige, at der er mange sider at bruge på, 250 sider. Altså, der kunne 200 af siderne godt være kortet af. Han skriver på et tidspunkt, at han har en hel masse lærer nu, fordi han har jo ikke det eneste, han har lavet, det er at cykle, så han har ikke rigtig lært at være et normalt menneske nu, sådan før nu. Så der er mange ting, han ikke kunne, som for eksempel bare det at koge æg, eller vaske tøj, eller betale regninger og sådan noget, det var jo fuldstændig uvant for ham, men også det der med, at han var jo altid vant til at få nogle spørgsmål, og så bare svare på dem, ikke, som et interview. Nu skulle han pludselig selv begynde at stille spørgsmål og sådan noget, altså sådan helt basale ting og social menneskelig kontakt på en anden måde, end han var vant til. Det skulle han lære. Det har det helt klart rørt mig, i hvert fald. Jamen altså, kan du lide den eller ej? Altså, det står det sgu ikke helt. Det er bare, efter jeg læste, så i starten var den egentlig okay, men så... Jeg kiggede også lidt på nogle boganmeldelser på nettet, inden jeg købte den, ikke? Og så der... De skrev meget, at det var ikke sådan en... altså, den kunne godt være meget trist i det, og det var blevet sådan lidt ynkeligt hen ad vejen. Og jeg kan sådan set godt se deres pointe nu, hvor jeg har læst den. Med at han, altså for fanden, han kunne bare have sagt til sin far, at han godt lige måtte give ham en kram en gang imellem i stedet for. Så jeg er sådan lidt, jeg er faktisk lidt i tvivl, hvad jeg synes. Altså, kan du ikke... Jeg vil nok, altså hvis vi skulle... Vil du have, at jeg skal sætte tal på? Ja, sig nogle tal, et eller andet, cykler eller sådan noget. Nå, men så vil jeg da nok sætte 3 ud af 5 cykler. Så. Nå, men så er det vel kun sådan til cykelfaglige folk, der gerne vil have lidt mere at vide om de gode gamle dage, der skal læse den, går jeg ud fra. Ja, lige præcis. Altså, man kan jo sagtens have læse i nogle andre cykelbøger, sådan det meste af det, så det er kun, hvis man lige vil vide Jesper Skibbys historie, den er jo. Nå, men ved du hvad? Jeg er faktisk travlt. Jeg skal videre nu. Så nu er det nemlig kvart i to, så vi ses du. Kvart i to allerede?
Nå, okay. Jamen, jeg skal også videre nu. Vi ses.